Så skal du huske at blæse dem ud af hurtigt inden Adam man gør det. Må jeg gerne lave en wish? Ja. Ja, jeg wisher mig. Du skal ikke sige, hvad du wish for, jo. Jeg siger det, fordi det er meningen. Nej, det er ikke meningen, du skal sige det. Så siger jeg noget. Så sæt over. Sæt over. Nej. Det er den Så, kage, ja, man kan vælge. Nej. Nej. Har du... Åh. Hvor er mit fotografiapparat hen? Vent lidt. Se hvad? Med at Det er slukke. skønne, inden den Du må smelter ikke- isen, det her. Ja, du må ikke puste den ud, før det Kom her, er billeder. ja, Eller? du smag. Yes. Nå, Vent lidt, det går. skal lige se lyset der. Hvad skal du? Det er billeder, du puster lys ud. Pause. Pause. Husk du. Make a wish. Skal vi se, hvor mange kaster du har. Husk. 2 kaster har jeg. Kæft, jeg fik slet ikke taget noget inden hun skulle med. Det er der på.